faktisk ret sjovt at prøve, og jeg tænker, det kan være en kæmpe hjælp for mange, som ikke er så vant til at ro, og som også bare ønsker at komme ned og ro og skrue hovedet af, og så bare følge en instruktør og et program, uden at selv at skulle sidde og tage initiativ og finde på det. Det er jo det, der skal til for, at man får lavet et rigtigt program og kommer afsted og synes, det er sjovt, og man er underholdt undervejs.